Skin. Og jeg vil være glad for, hvis I nu går ned, subscriber og liker og skriver en kommentar. Og hvis I subscriber, når vi rammer 10 subs, så kommer der en sub special. Så kan det, og hvis den her video får 25 visninger, eller 25 visninger, eller 25 likes eller over, så, så kommer der en video, hvor jeg hælder vand ud over mig selv. Så gå ned og subscribe og like, og når du subscriber, så kommer der masser af sådan noget, hvor jeg gør ting. Så nu synes jeg bare, at vi hopper ind og får noget gratis her. Det er jul, spændende. Spændende. Ej, jeg kunne bruge de andre til. Jeg har en mål. Ja, jeg tror lige. Det var det. Okay, skins. Ja. Okay, så går vi bare her. Skifter lige figur. Nej, jeg skal ikke bruge noget. Jo, så tror jeg, play. Og så håber jeg, at vi vinder det her. Og så imens vi vinder det igen, så kan I lige skynde jer ned og subscribe og like. Jeg har 5 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. Har I nået det? Skriv, hvis I har nået det. Okay, Rand Party. Easy play. Det her. Nej. Nej. Hvor er vandet? Gå væk. Nej. Okay. Please. Okay. Nej. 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 Det der. Don't let you out. Don't let you out. Ja, jeg tror, det er Mr. Beast. Ja. Nej. Vi tager lige game til. Og I må også gerne gå ned og skrive, hvis vi skal se mere, om vi vil se mere af det her sådan. Ja, eller hvad vi nu skal lave i forhold til. Ja, okay. Søndag. Sorry. 11, 12. Go to bed. Der var. Det synes jeg. Ja, det same.
Ej, er det en film? Oh, ej, men, ej, okay. Okay, okay, så det er bare videre igen. I gang igen. Er vi kommet hertil? Det er på spændende. Det er sindssygt, det her. Sindssygt. Og skriv, hvis I godt kan lide gaming, eller om vi også skal lave noget ordentligt, som blog, vi skal lave. Ja, okay, okay, okay. Nej! Ja, nej! Ja, nej! Når det. Nej, vi tager det til. Vi skal nok komme videre. Så, okay. Sådan der. Sådan. Next up. Den er skåret. Nå, okay, det var ikke så godt. Oh my god. Okay, nu lægger det. Hvorfor skal jeg have det ene eller det er ja, ja. Oj, nej, det mener vi. Mener vi.
Jeg er lige med så langt som sig selv. Okay. Men, nej, jeg er bare, jeg kan jo ikke komme videre uden at se det. Okay. Det var det for den her video. Tak fordi I så med, og husk at like og subscribe. Vi ses næste gang.